I august er der igen prominent besøg i Danmark. Denne gang er det The King of Pop, Michael Jackson, og det er der nogen, der har set rigtig meget frem til. Alt det, han gør for verden også sådan noget. Han er helt speciel. Michael Jackson giver koncert for 48.000 mennesker i Parken den 14. august. 2 uger senere er han her igen. Denne gang kom jeg i går. Til sidste koncert kom jeg 5 dage før. Så ellers, jeg kunne ikke få lov denne gang. Ellers blev jeg smidt ud af min skole. Jeg har ventet her siden tirsdag eftermiddag. Der er sådan en ret social hygge herinde, som ikke rigtig kan sammenlignes med noget andet. Så derfor så ligger vi her et par dage i forvejen. Samme dag som Michael Jackson giver ekstra koncert i København, fylder The King of Pop 39 år. I alt ser 97.000 danskere Michael Jackson ved de 2 koncerter i august 1997. Thank you. I don't know what to say. I love you all. Thank you so much.